Denne torsdag trækker vi kort fra Energi og Ånd, som er et kortsæt med 44 kort og en guidebog på dansk. Og jeg kan lige give et lille eksempel herinde, at der fx er en rigtig fin lille vejledning til, hvordan du tyder kortene i det her sæt. Og der er simpelthen tekst til hver eneste kort i den her guidebog. Det første kort, vi får i dag, denne torsdag, den handler om afhængighed. Og hvordan afhængighed kan handle om længsel og desperation og vikle os ind i sådan en helt net af afhængighed for noget bestemt. Så kvinden på det her kort er fanget i et spind af længsel og behov. De tråde, der binder hende, er hendes desperate behov for kærlighed, penge eller succes. Hendes tvangsprægede længsel holder hende fast, så hun er ude af stand til at bevæge sig i nogle af de retninger, hun egentlig ønsker. Når hun rækker op for at tage fat i en diamant i nettet, sidder hun endnu mere fast. Så dette kort bærer en lille advarsel med sig. Forgift ikke din nuværende glæde med desperationens elendighed. Der er mere end blot én ting, der kan gøre dig lykkelig. Overgiv din kroniske længsel og vælg nu at skabe følelser af lykke og selvaccept. At give slip på din afhængighed vil give dig lov til at arbejde med dine hensigter i ro og mag, samtidig med at du lever i påskyndelse af nuet. Læg mærke til den værdi, der allerede er i dit liv, så vil du i stigende grad tiltrække lykkelige oplevelser, inklusive dem, du længes efter nu. Så i dag bærer altså energien med at kigge på, er der noget, som du er afhængig af i din hverdag, som du egentlig godt kan slippe og egentlig ikke er godt for dig. Er der noget indre lykke, som måske er vigtigere? Det næste kort, det handler om forbindelser, partnerskab, kontrakter og forpligtelser. Det her kort, det indikerer, at en personlig eller professionel forbindelse er nært forestående. Det kan være et nyt venskab, romantisk kærlighed eller ens åndsfælle, som du deler interesser eller aktiviteter med. Det kunne også afsløre en dybere kærlighed i et nuværende forhold, som medfører en stærk kammeratskabsfølelse eller øget intimitet. Alternativt kunne partnerskabet snarere bestå i en forretningsforbindelse, såsom et joint venture eller et nyt arbejde. Det kunne også godt tage form af en kontraktmæssig forpligtelse, salget af fast ejendom eller løsning på en juridisk tvist ville efter al sandsynlighed være i din favør på dette tidspunkt. Så hvordan denne vigtige forpligtelse end tager form, så vær åben over for alle nye forbindelser, der kommer i din nærhed, inklusive dybtgående nye forhold til omsorgsfulde åndelige hjælpere. Så det er altså både i den fysiske verden og i den åndelige verden. Og det her kort forudsiger velsignelse af kærlighed, venskab, medgang, der udfolder sig i dit liv. Så kort og godt, det er altså et kort, der støtter dig i at lægge mærke til, er der nogle nye forbindelser i dit liv, nogle nye relationer, som kunne føre noget rigtig godt med sig. Jeg ønsker dig en rigtig god torsdag. Vi ses i morgen på healthyspirit.dk.